Nu tager med en tur i robotternes verden. Følg med. Jeg vil sige, det der vedvarende arbejde, hvor det er ensformigt. Det er jo meget det. Typisk det der ensformige arbejde, hvor du kan sige, at du kan miste noget, eller du kan sløjfe nogle lønkroner. Hvor du siger, at du slider folk op, fordi det er ensformigt. Hvis man har noget produktion i Danmark, jamen, så er man også nødt til at automatisere. Ja. Om man vil eller ej, og det kan du sige, at det er en overvinding sådan for mange at sige, men ja, det tager nogle arbejdspladser, ja det gør det, men ellers tog det alle sammen. Det har det. Og det kan du sige, men det vil det også fremad gøre, altså, men det skaber også nogle nye. Hvor du siger, jamen det er med arbejde, man godt kan hente dig til, hvor vi ellers ikke ville have haft. Så ja, både og. Ja. Der vil blive automatiseret mere og mere. Det er langt ude i fremtiden. Der er sådan nogle kraner der kører på skinner ned i gulvet. Og der tager de egentlig 2 pallestationer til hver side. Og den håndteringsrobot, der er der, har en sav med. Så den har en sav på den ene side, så det vil sige, at bukmaskinen er bukket, går den ind og saver rørene til i eksakt længde. Hvad mener du om, at om 15 år kan man mindske dine robotter? Jeg synes, det er klamt på en måde. Altså, man kan sådan blive overtaget af robotter. Jeg synes, sådan, man burde kunne styre det selv. Ja. Det er så også et spørgsmål, der skræmmer dig. Ja, lidt. Nej. Amerikanske undersøgelser viser, at robotter er bedre til at styre mennesker end mennesker er. Hvad tænker du så om det? Jeg tænker, det er skræmmende, at man virkelig kan udvikle en robot til sådan noget. Hvordan tror du fremtiden ser ud? Det hele kommer til at gå op i teknologi, og der er ikke så mange af de værdier, så nogle gamle værdier, som vi har nu. Jeg mener, 4 ud af 10 jobs kan overtages robotter inden for den her fremtid. Hvad mener du om det? Det synes jeg, at det skal de ikke. Sådan, altså, på den måde, at det er ikke så godt. På slutbrugersiden, der har vi blandt andet Lego og Danfoss og Grundfos og nogle af de store danske industrivirksomheder. Vi har også mindre virksomheder. Det er alle sammen nogen, som enten har eller overvejer at indføre robotter for at producere. Så det har jeg rigtig meget at gøre med det, der hedder netværkskoordinator. Jeg sidder og sørger for, at der sker noget af det her netværk. Altså at medlemmer får mulighed for at mødes og komme ud og se nogle virksomheder. Sidste år der havde vi noget, vi kaldte for DIA Roadshow, hvor vi tog rundt med robotter i en større udstilling rundt i hele Danmark. Vi var blandt andet på Københavns Hovedbanegård, hvor I kan gå ind på DIAs hjemmeside og finde, der var så DIA Roadshow i medierne. Der ligger faktisk ret meget for DIA Roadshow. Vi var i Godmorgen Danmark, havde et indslag på 7 minutter. Forestil dig, hvis vi lige pludselig står over på Københavns Hovedbanegård med 20 robotter, der står og kører der. Der går 100.000 mennesker igennem hver dag. Der kommunikerer vi jo til helt almindelige mennesker, også nogen som jer. Hvad er robotter, og hvorfor robotter? Ikke? Altså man kan sige, dem der er i industrien, de forstår godt det med robotter, men det er også meget, meget vigtigt at komme ud over og få fortalt helt almindelige mennesker, hvad der foregår i den her industri her. Her har vi altså en rodekasse. Og for et menneske, de vejer jo ingenting. Altså det er jo ikke fordi men for at kunne montere dem her i en eller anden form for industrisammenhæng, også, så har man behov for at få dem op og få dem til at ligge. Altså, jeg er det, der hedder chefkonsulent i Ingeniørforeningen. Og det betyder, det er en person, som følger de her teknologiområder og er med til at formulere, hvad der er interessant ved dem. Om 10 år, der vil robotter forstå, hvad du siger. Ja. Så du vil kunne tale til en robot og fortælle den, hvad den skal gøre. Om 10 år, der vil der være
nogle selvkørende biler rundt omkring. Det er jo også en slags robotter. Jeg synes, at menneskelignende robotter, hvis man kigger på, hvad de laver i Japan, så mener de, at robotter skal ligne mennesker. Og det mener de, fordi mennesker har det bedst med mennesker. Og det synes jeg er måske en meget god pointe faktisk, at japanerne har fat i det. Det ser ud til, at robotter kommer til at overtage en hel del arbejde. Så det kunne jo godt betyde, at der forsvandt nogle jobs. Til gengæld så kan det være, at der kommer nogle helt nye jobs. Der bliver også arbejdet en hel del med sexrobotter i Japan. Det er lidt specielt, men det ender med at være et stort marked. Vi vil forstå mere og mere af, hvad det er, vi gerne vil have, de skal gøre. Den er japansk og er udviklet på den sådan gennem mange år, fordi de forsøger hele tiden at lave den bedre, så den kan mere, og den kan fungere for flere mennesker. Der er næsten 300 parroer i Danmark nu, og de har jo været parroer har været i Danmark siden 2008. Etikken er der ingen problemer med, hvis de personer, som arbejder med parro, har en viden, en faglighed, som betyder, at de tænker etisk, og de tænker pædagogisk fornuftigt. Parro kan faktisk noget, som ingen mennesker kan. Hos nogle mennesker, slet ikke hos alle. Men parro kan faktisk kalde på nogle ressourcer, eller kompetencer, eller talenter, eller færdigheder, eller udtryk, hvad vi nu skal kalde det, hos borgere, der har en hjerneskade. Man kan sige, at parro kan kalde på følelser. Jeg har været til at se parro kalde på en masse smil og en masse, altså folk bliver tit meget rørt. Nu skal jeg jo så understrege, det gælder jo slet ikke alle, men nogen, ikke sandt? Men den kan hos nogen kalde på rigtig mange følelser. Rigtig meget kan overtages eller erstattes af teknologier. Og på den måde erstatter teknologier jo så også nogle gange sundhedspersonaler. Men der vil altid være en række ydelser eller services, hvad vi kalder det, som ikke kan erstattes af teknologier. Det man gerne vil, man gerne have robotter, som er mere fleksible, som kan nogle flere ting, som man kan stille foran forskellige maskiner hen i løbet af en dag. Lidt ligesom, altså, hvis jeg forestiller en værktøjsvæg, hvor man tager en hammer ned, når man skal hamre et søm i, så tager man en save ned, når man skal save. Så hvis jeg forestiller, at robotten hænger op på væggen, så tager man den, så skal den håndtere en ting på et tidspunkt, noget andet på et andet tidspunkt, og tredje skal den skrue skruer i, og så skal den putte ting ind i maskinen osv. Og det er faktisk noget af det, som vi bruger rigtig, rigtig mange ressourcer på, fordi det er noget, som især små og mellemstore virksomheder efterspørger. Om 10 år skulle det gerne være sådan, at du i princippet kan stille en robot ved siden af en operatør, så kan en operatør tage, altså en industriarbejder kan tage og lave et eller andet, og så ser robotten, hvordan han gør. Det der med fleksibiliteten er rigtig, rigtig vigtigt. Det med prisen er også rigtig vigtigt. Det er faktisk, når robotter er blevet meget, meget billigere. Nu kan man få robotter til 100 millioner. Det kunne man ikke for 10 år siden overhovedet. De bruger mindre strøm. De kan mere. Inden for computerverdenen, der snakker man jo om Moores lov. Moores lov er en lov, som siger, at for hver gang, der er gået 1,5 år, så er computeren blevet dobbelt så hurtigt. Det er jo det samme, man sker. Altså, man ser, at robotterne de bliver simpelthen mere og mere intelligente. Også de computer, der ligger og sidder bagved. Fordi man kan sige, noget af det, som der for alvor er kommet skrevet de sidste 10 år, det er jo det er robotter, der hvor der er mennesker. Altså hvor robotter for 10 år siden var noget, der helt sikkert stod inde bagved et hegn. Så er robotter jo meget mere blevet noget, der skal ud, hvor mennesker er. Det vil sige, at de skal være mere sikre, og de skal kunne se og høre og forstå den verden, de er i. Jeg tror, at
Jeg tror, at om 10 år, der vil vi se en revolution af fleksible robotter, og også det, der hedder AGV'er. Hvis vi kigger 30 år frem i tiden, så tror jeg, vi snakker... Har I set den film, der hedder iRobot? Hvis kigger vi 30 år frem i tiden, så vil jeg sige, der er vi om 30 år. Den vasker tøj og fylder køleskab op, og vasker op og laver mad og gør rent. Vi vil skyde på om 200-300 år, 200 år måske, så findes der slet ikke mennesker mere. Fordi så er vi blevet bionic, som det hedder. Jeg håber, I bliver klogere. Ha' en god dag.